det der emne, det går på den. Ja. Men faktisk, så er så hjertet, der ser lige den anden sted. Så har de faktisk en lille lille om morgenen. Og den betog den tredje dag på C-klasse niveau. Hvorfor har jeg prøvet at lukke? Altså, hvorfor har de holdt lukket ned? Det ved jeg ikke, hvorfor det er lukket. Jamen, det er lovet med, at det er jo samme frit, som jeg vil gøre. Jeg har ikke mere på det. Der er visse pladser, man kan kæmpe med alt. Der er ikke til at vide, hvis der går et landstil i det samme område. Ja, det er derfor så. De må ikke have det samme lige, som der er landstævne. Og så er det bare landstævne, der vinder. Ja, det er det, jeg tænker. Det er det, du er. Nej, det er sådan, det er sådan. Det er sådan.